Her vil jeg vise vekselspændingsgeneratoren og principperne i den, hvordan det fungerer. Det kan hjælpe at se den simple induktion i en af de andre videoer først, sådan så man ved, hvad induktionsprincippet egentlig er. Men jeg skal kort riste det op her alligevel. Jeg har en 200-vindingsspole, som egentlig bare er en lang ledning, der er viklet rundt om sig selv 200 gange. Så har jeg sat en jernkerne ned i. Det gør jeg for, at magnetfeltet, som jeg senere skal bruge her, det bliver ført ned gennem spolen og påvirker den meget mere kraftigt, end hvis ikke der var jernkerne i. Derfor får jeg mere spænding ud af det. Jeg sætter den under min cirkulære magnet her, og så man kan se, at der er sydpol her og nordpol her. Og den vil jeg så få til at dreje rundt om lidt. Når magneten drejer rundt, så flyttes det magnetiske felt, og det magnetiske felt bliver ført ned igennem spolen via jernkernen her, og så bliver der trukket i elektronerne, der bliver skubbet til elektronerne i ledningen. Nogle forklarer det på den måde, at spolen har et felt, som prøver at modvirke det felt, som kommer fra magneten, og at det derfor danner et modsatrettet felt, og det er selvfølgelig også rigtigt, og sådan noget, men jeg tænker på det som elektroner, der bevæger sig i den ene eller den anden retning. Man kan skubbe til dem, man kan trække i dem. Og det er fordi, at de er negativt ladet, og vi har samtidig magneten her, som virker på elektriske kræfter med plus- og minussiden. Vi kan opfatte plussiden som nord og minussiden som syd. Nu prøver jeg at sætte gang i den. I og med, at magneten hele tiden drejer rundt, så vil det veksle mellem, hvilken pol, der kommer ned og laver et strømstød i spolen. Og derfor så hedder det vekselspænding, eller vekselstrøm. Her der kører vi i en konstant hastighed, og med 200 vindinger, og med den afstand, der nu er til her. Og vi kan se over på voltmeteret, at der bliver genereret en lille smule spænding. Hvis jeg vil have lidt mere spænding ud af det, så kan jeg skifte spolen til en 400-vindingsspole i stedet for. Og vi kan se, at vi får et større udslag over på voltmeteret, og dermed får mere spænding ud af det. Jeg kan så også sætte en 1600-vindingsspole på, for lige at træde i pointen. Og der kan vi se, at den går helt op og ringe næsten, og der kommer meget ud af det. Jeg kan også gøre det, hvis jeg vil have mere spænding ud af det, udover at man kan ændre på vindingstallet på spolen. Så kan man ændre på hastigheden, hvis jeg kører magneten hurtigere rundt. Jeg sætter lidt mere på her. Så kan vi se, at voltmeteret viser en højere antal volt nu. Og det kan man så selvfølgelig gøre med alle spolerne. Og det, som i sidste ende også har en effekt på, hvor meget volt, hvor meget spænding, der kommer ud, det er, hvor tæt jeg har den på magnetfeltet her. Hvis jeg tager det væk fra magnetfeltet, så ser man, at spændingen falder over på voltmeteret, og igen, at den stiger, når den kommer tæt på. Jo kraftigere magnetfeltet er, jo flere volt vil vi kunne generere, jo mere spænding. Så hvis man skal have meget spænding ud af det, så gælder det altså om at have høj hastighed, kraftigt magnetfelt og mange vindinger.